Ja, Made in Randers er en ny forening, som vil gøre en forskel for Randers, som vil gøre noget for Randers borgerne ved forskellige events. Og bund og grund, så vil vi jo bringe borgerne i Randers tættere sammen med virksomhederne. Og det starter vi ofte gerne med de unge, som hvor vi får bragt dem sammen. Vi skal have løftet Randers. Vi har et image, som vi gerne vil gøre bedre, og det skal vi have fat i dem, der bor i Randers, for at fortælle Randers op. Og det gør vi ved at få fat i de unge mennesker, og samtidig også virksomheder, få en virksomhed her til op og sige, vi vil også gøre noget for Randers. Og kan vi gøre det i en samhørighed, så kan vi gøre Randers stor igen. Og netop den her samhørighed, hvordan vil man kunne komme til at opleve den samhørighed, for eksempel? Jamen, vi håber selvfølgelig på, for det første, så skal det jo ske, at vi vil lave nogle events i Randers. Vi vil have nogle main events, og vi har nogle sub-events, mindre events. Og det gør jo, at vi vil gøre noget for nogle grupper her i Randers, og vi vil gerne have virksomhederne at bringe over. Vi vil gerne have virksomhederne til at tage fat i de unge mennesker og sige, her har vi en god virksomhed, vi kan tilbyde jer at gøre det og det. Og om 10 år og 5 år, så bliver det svært at skaffe medarbejdere, og hvis virksomheden allerede nu går ud og siger, vi vil Randers, vi vil gøre noget for Randers. De virksomheder, som tager ansvar nu, socialt og miljø, det er de virksomheder, der får succes med at tiltrække de unge i Randers. Så hvis man skal sætte et kort sætning på, hvad den store drøm er med Made in Randers, hvad er det så? Jamen det er jo egentlig, at i bund og grund, så skal vi jo have borgerne i Randers til at være fortælle stolt ud til, vi har et dejligt sted at bo, og det gør, at vi kan tiltrække nye mennesker til at bosætte sig i Randers, og virksomhederne kan få arbejdskraft. Det må det være. Og så skal vi jo selvfølgelig lave nogle events, hvor vi kan sige, at det her, det er det, vi vil gøre. Vi vil vise, at vi vil gøre noget for Randers borgerne. Jamen, tanken med det her er jo egentlig lidt, at vi gerne vil skabe en positiv omtale af Randers, og fortælle, hvor god en by det er at leve i, og hvor mange positive ting, der sker i byen. Det er egentlig det, der er baggrunden for det, og så vil vi også gerne være med til at tage et socialt ansvar i Randers HK. Jeg tror, det er vigtigt, at man som professionel sportsklub tør tage det ansvar, og også tør bruge nogle ressourcer på det. Og netop det her med socialt ansvar i en håndboldklub og events. Hvordan vil man kunne komme til at se det her i bylivet uden for håndboldarenaen? Jamen, vi vil lave flere aktiviteter. Vi vil lave flere store arrangementer, som vi kommer til at facilitere. Men vi vil lave store arrangementer til gavn for byen. Og vi vil også lave mindre arrangementer. Vi vil sådan udfordre de muligheder, der er for at synliggøre Randers.